Så laver du sidestep hele vejen over og tilbage igen. Og den anden vej tager vi noget fodskifte. 5 skridt frem og så fodskifte. Og så tager vi lidt almindelig løb. Og så skal vi ned og samle op. Og til at slutte af med, tager vi lidt almindelig løb igen. På tilbagevejen tager vi lige armene med.